Okay, så det jeg har fundet, det er simpelthen det her, som jeg tænker, at vi skal have på her. Eller i hvert fald prøve og se, om vi kan få. Lige sådan, ja, okay, I kan nok godt se græsgade. Nej, det er det her. Den store orange ting der. Ikke også? Så det, jeg tænker, vi prøver at lave det her. Så jeg tænker egentlig bare, at vi begynder bare at skære. Først så skal vi have sådan to øjenagtige. Jeg ved ikke, om man kan sådan skære. Altså munden, den skal jo fandme være stor. Den kan vi godt skære helt herude fra. Og så hele vejen herover. Det var fandme lige det der. Okay, jeg kan så ikke se stregen. Det er jo så også lige meget, kan man sige. Shit. Hvorfor fanden har jeg også valgt sådan en kæmpe græsker? Munden, den skal ikke være særlig bred, fordi at I kan jo se, at der er sådan nogle streger, der går igennem. Så vi laver det bare som sådan en lille flot en her. Eller flot og flot, det må vi jo se, om det bliver. Altså, jeg synes egentlig. Altså, i sidste år, der synes jeg egentlig, det var meget flot. Men jeg ved ikke, om I synes det. Men det er også fordi, jeg er ikke særlig god til det. Så bare jeg kan, bare jeg laver et eller andet, så synes jeg egentlig, det er flot. På en eller anden måde. Så nu skal vi bare igennem her. Shit. Vi skal igennem alt det besværlige pis igen. Med det her fucking græskar. Jeg tror, jeg har fundet ud af, hvad fejlen var før. Det var, at jeg gjorde sådan her. Kørte den sådan op af her, men det blev ikke skåret i det sidste. Så det hele, det var bare sådan skrå. Og det skal det jo ikke. Det skal jo være hakket helt igennem. Det blev næsten for lige det der. Okay, jeg ved ikke, om jeg har lavet den for højt. Ej. Jeg tror, jeg har lavet den for højt oppe, måske. Det finder vi ud af. Det er også lige meget, det er ikke en konkurrence. Vi hygger os bare. Jeg hygger mig i hvert fald. Sygt meget. Men det er meget sjovt at filme videoer, faktisk. Det kunne være, at jeg skulle prøve at gøre det mere end en gang om året. Ej, nu bliver det også lidt nemmere, når man ikke skal gemme sig for noget. Eller det skulle jeg jo heller ikke før. Jeg gad bare ikke lige det der pis der. Shit! Ja, de her knive, de er ekstremt skarpe. Og jeg har prøvet at skære mig med dem, og det gør ret næs. Okay, det er allerede løst. Jeg tror bare, vi skal have det ud herindefra. For sent. I kan prøve at se her. Så. Lige et stykke melon. Men kan man ikke spise græskar, egentlig? What? Hvorfor smager det ikke engang dårligt, sådan? Det smager helt sygt bedre, end det lugter. Jeg håber ikke, at jeg dør eller sådan noget af det nu. Det ville da være rimelig træls. Men nu har vi fået den her. Han savler. Det er svin. Se. Han savler. Det må vi altså lige tage væk. Han der. Og jeg har den der spand dernede. Jeg ved ikke, om I kan se den faktisk. Men nu skal vi simpelthen. Vi slukker lige den her. Nu skal vi have de der næsbor. Og kæft, det er en skæv mund. Det er fordi, han tænker, ligesom Paul, han altid gør. Nej, det var bare for sjov, Paul. Så skærer vi sådan en lille næseagtig. Den gik sådan. Den går. Jeg har billedet hernede. Det er sådan en lille en. Jeg tror egentlig, det er det, der bliver sværest at lave. Det er de der runde ting. Eller runde, det bliver de ikke, kan jeg se. De skal bare heller ikke være sådan, det skal ikke ligne øjne, så de skal heller ikke være så store. Synes jeg. Men alligevel øjnene, de bliver kæmpestore. Så jeg tror godt, man kan se forskel, hvis det nu var. Men
Nu skal I ikke sidde derude og være i tvivl, så vi laver det ordentligt. Hold kæft, man. Vi skal næsten have et navn til ham her også, eller hende her, eller den her. Vi er jo i 2024 nu. Og der skal være plads til enhver. Det er der også her. Her hos os er der plads til alle. Undtagen. Ikke nogen faktisk. Racister. Fuck racister. Er det ikke kortet ordentligt igennem snart? Nej, ikke lige her. Der manglede den lige en lille en. Jeg tror... Hvor fanden har jeg skåret henne i det lort her? Er det her? Kan man ikke have skært indenfor egentlig? Kommer det så ud rigtigt sted? Nej, okay, det gjorde det så ikke. What the fuck? Hvor fanden har jeg så skåret henne her? Nå, det er fordi, den er fucking tyk inden i. Nå, det er bare derfor. Men den burde skulle da være gået igennem her. Måske. Prøv lige at hakke den sådan over. Nej, sådan der. Nej, det blev godt, tror jeg faktisk. Det blev ikke for stort, og sådan ligesom det ikke skulle. Ej. Tænker jeg, at jeg tykkede græsker i den video her. Det var altså ikke meningen, inden jeg startede. Og så det andet, det skal være sådan lidt skråt-agtigt. Ah. Shit. Kan vi få sådan et billede op i hjørnet eller et andet, hvor der sådan hele tiden er det jeg prøver at lave, så I kan se hvad det er jeg prøver at lave. Fuck hvor jeg kører. Nej, kommer der nogen? Helt seriøst. Og det var bare naboen, eller ham derovre før. Jeg troede fandme lige, der kom nogen. Så havde jeg nok været død, fordi at jeg er alene hjemme. Og jeg ved ikke lige, hvem fanden der skulle komme. Andet end folk, der ville være med i videoen. Men det må de altså ikke. Det kan de gøre nede i Marbella. Ah. Nu skal vi bare have det lort heroppe, mand. Kom nu. Ej, så ramte jeg ikke. Okay, nu har vi så fået lavet to næsbruger. Jeg ved ikke lige, hvor godt det gik. Jeg synes, det gik okay. Lige. I kan lige se her tæt på, at vi har fået lavet munden her. De der to næsbruger, og så skal øjnene, de skal være kæmpestore her. Som I kan se hernede. Så mangler vi bare lige øjnene. Nej, vi mangler sgu da også de der takker i munden. Ej, så har jeg lavet det her alt for tæt. De her næsbor, fordi de skal jo gå sådan hak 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 hak. Så må vi bare lige lave dem lidt mindre. Så må de gå længere ned i den ene side eller et eller andet. Det finder vi nok ud af. Det ligner sådan Frankenstein. Er det ikke ham, der havde sådan en kæmpe hoved? Men vi må prøve at se, hvad det bliver til. Ej, hvor det lugter det græsker her. Nu skal vi have lavet det her ovenpå. Så skal vi have lavet de der kæmpe øjne der. Og det tænker jeg, at vi bare laver. Surprise. Okay, så vi... Jeg prøver lige at lave sådan en skabelon her. Med et stort rundt øje. Det kan også være, det er lidt nemmere at skære i, fordi at du skal sådan skære rundt. Jo.
Og så et øje herover. Så har vi fået lavet det rundt om. Og der, men det ligner faktisk, at de ikke har hakket helt igennem. Men de har sådan kun hakket noget af det. Men jeg ved, at jeg tror, det er en anden type græskar eller eller andet. Igen, jeg er ikke ekspert, så slap af, hater. Men det er jo meget lyst, I kan se her. At det er jo meget lyst i sådan øjnene, så jeg ved ikke lige, hvordan fanden... Vi laver det altså bare på vores måde. Det andet, det var også bare en idé, som vi har nakket og prøver at lave. Så vi prøver bare at køre øjnene ud her. Det kunne være, at vi skulle lave sådan en kanal kun til at skære græskar. Juicy G. Nå nej, det har vi allerede. Juicy GR for, eller Juicy S for skæring, Juicy slagter. Ej, det bliver nogle andre mærkelige videoer så. I dag, der skal vi slagte et gris. Derfor har vi, vi har taget en gæst med i dag. I dag, der skal vi slagte mink. Ej, det var også bare for sjov, ikke også? Prøv lige at slappe af. Hvad sker der egentlig for folk, de begynder at blive så aggressive? Eller ikke begyndt? Det har de været i noget tid, men det var da mærkeligt. Se, det har de gik fandme nemt. Tror jeg. Se, ej, ud med det. Bum, bum. Og hvor den ender, det kan I simpelthen se i næste afsnit, hvor det er det tredje ud af tredje afsnit. Fordi det her, det var nemlig nummer to, som I nok har set. Jeg håber, I kan lide det, og så ses vi bare lidt senere til afsnit 3.